har vi i dag vores sædvanlige dommere Mikkel og Cirkeline og en gæstedommer Egon Olsen. Sommerfuld i maven. Jeg har så ondt i maven. Jeg ved ikke. Jeg håber Michael Jackson kigger på mig. Jeg er så spændt. Ja. Kryds fingre. Det må I love mig deroppe. Kryds. Hej. Og velkommen. Ja. Hej. Jeg hedder Jackson. Bare kald mig Michael Jackson. Grunden til, at I skal kalde mig Michael Jackson, det er fordi, at jeg er stor fan af ham, og jeg går klædt til ham, og synes, han er totalt fed. Hvad vil du så synge for os i dag? Så. Jeg vil gerne synge Release Me, og jeg har øvet mig i 3 år, så det kommer til at lyde rigtig fedt. Bare syng. Release me, release my body, I'm in it's wrong, so I like a people now. I say release me, Det går ikke det der. Det er en katastrofe. Jeg kan godt lide dig, men du må desværre øve dig lidt mere, før du må komme til X-Factor. Eller Hellebæk-Factor. Det er fandme for dårligt. Altså, vi skal have lidt mere power på, og så synes jeg, at det går ikke. Det bliver et nej for mig. Nej for mig. Nej for mig. Døren den vej. De er lorte publikum. Kom ikke videre. Altså, det er lige til at sende i kloven, altså. Jeg kan bare ikke forstå det, og men, jeg gjorde mit bedste. Hele mit hjerte var der. Men her kommer der en sang hurtigt. The Billie Jeans, but my love, she's the girl, but now I am the one thing. The jeans, but my size. Vi ses. Det er jeres tur næste gang. Har I sommerfugle i maven? Ja, jeg er helt vild. Totalt. Det er lige før, jeg har lyst til at blæse min trompet, altså. Ja. Det er lige før, mine briller de ryger helt af. Nå nej, jeg har ikke mine briller på. Hvad med dig, Mette? Jeg vil have tissebukser. Okay. Og det mener jeg. Nå. Ja. Kan I to klare jer uden med det? Ja, vi er to ungekale, eller Ja, to kale her. vi er kan jo de godt gamle klare os, mænd ikke? her. Altså, vi har jo lige her brillekar her, ikke? Og så har vi jo mig. Ja. Det skal nok gå. Jeg har sgu glemt mine briller. Ja, jeg skulle lige til at spørge, fordi du har jo ikke briller på. Nemlig. Det er kun nogle gange, jeg går med briller, så... Det er for 6 ud, ikke? Ja, Altså, det er ikke så kan godt det. være. Det er fordi, I skal rigtig vise Ja, jeres Hellebæk-faktor. ja. Ja, selvfølgelig. Altså, vi styrer jo for helvede. Altså, vi vinder det her. Altså. Vi er helt sikre, vi går videre. Ja, selvfølgelig. Vi har Mette, vi har Lars Peter, vi har mig. Altså, det kører bare. Det kører ud. Det er fuldstændig, og nu er jeg... Nu. Ej, det er godt med, du kan jo nu er det jer, der sker. Kom så, ind med jer. Skynd jer, det er jeres tur. Hej, hvad hedder I? A. B. C! Abernes Banditcirkus! Har vi ikke hørt det navn før? Jo. Lyder det kendt? ABC. Jeg hedder Karsten, Og jeg hedder Mette. Og Lars Peter. og sammen er vi jo Abernes Banditcirkus. Og nej, vi skal ikke lave cirkus. Nej. Og vi vil gerne synge for jer. Ja. Vi En sang, vi synger- selv har skrevet. Ja. Okay. Ja. Sang, I selv har skrevet. Men så må vi jo hellere komme i gang med at høre det. Værsgo. Det er ikke så let at blive venner, hvis alle er bange for hinanden. Vi så kløer, som om vi var fjender, i stedet for at bruge forstanden. Vi er dem, vi er. På godt og ondt. Er det godt nok til dig, så er det godt nok til mig. Kom og sæt dig, for vi holder sammen.
Jeg hader musik, men jeg kan godt lide jer. Det bliver da et stort hit, skulle man sige, hvis I går videre. Super nice. Ja, det må jeg nok sige. Det der. Jeg føler mit hjerte med jer, det må jeg sige. Jeg er stort jer for mig. Også mig. Nej. I videre. Ej, hvor er det fedt. Tusind tak. Sådan. Nej! Jeg kan dig. Vi er den. Vi ses. Du er sgu da ret god. Jeg tager min kuglepen. Vi er dem, vi er. For godt og ondt. Er det godt nok til dig, så er det godt nok til mig. Kom og sæt dig. Vi holder sammen. Ja, det gik videre. Det er så fedt, det her. Ja, det var så fedt, altså. Ja, det var så, jeg var så nervøs, så jeg havde lyst til at trulle min trompet, altså. Ja, helt vildt. Det var virkelig bare en dejlig følelse. Hvad synes I om dommerne? Jeg synes, de var pisse søde. Ja, de var bare... Det var sgu da have fedt. Ja. Nå, kom så, vi skal hjem og sige det til Hellebæk, altså. Ja, altså. Kom næste uge i Hellebæk Faktor. Mobiler. Uha, vi blev helt blæst fuldt over det. Uha. Ja. Jeg blev kommet.